startede egentlig tilbage i 2011 med at lave det her energiprojekt. Principielt fordi vi meget gerne ville udarbejde vores egne vand- og varmeregnskaber. Vi regnede med, at vi kunne gøre det mere effektivt. Og samtidig ønskede vi at fjerne noget af det her utilsigtede forbrug, der var i enkelte af vores lejemål. Fordi vi kunne se, at folk desværre engang imellem miste deres lejemål, når de fik en ekstra vandregning på 30.000 og 40.000 kroner. Så for at fange de her utilsigtede vandforbrug, ønsker vi i gang til et energiprojekt. Jamen, vi startede med at se os rundt omkring, for at se, er der nogle EDB-systemer, vi kunne anvende til vores energiprojekt. Og det var der ikke på daværende tidspunkt. Så vi valgte at udvikle et sammen med et andet firma. Det er så det energisystem, vi bruger i dag. Med det energisystem, der kan vi så i dag lave vores egne vandregnskaber og varmeregnskaber. Vi kan finde de her fejl, lækagefejl, som vi har i nogle af vores lejemål eller andre steder i bygningen, således at det her utilsigtede vandforbrug det undgås. Østerbro havde et ønske om at visualisere forbrug lokalt i lejemålene, for derigennem at skabe en adfærdsændring og at lave en bevidsthedsgørelse af det forbrug, som der er i lejemålene. Fjernaflægsningssystemet fungerer således, at der bliver installeret målere på vand og på varme og nogle steder på el. Og de her målere de sender trådløst flere gange i døgnet og bliver sendt tilbage til en server, som opsamler data og bearbejder det. Og det er det data, som boligforeningen bruger til at lave forbrugsregnskaber og gøre beboere opmærksom på deres forbrug. Herfra har vi lavet en teknisk løsning, der sender data videre ud på skilte, direkte ud i lejemålene. Og skiltene er batteridrevet, så der er ikke behov for installation eller noget i lejemålet. Det er fuldstændig plug and play og en batteridrevet løsning, som er meget nemmere at vedligeholde, og batteriet holder i over 10 år. Det første øjet falder på display, det er i og for sig pilene. Der er en opadgående pil og en nedadgående pil. Og hvis man ikke vil skrive tallene op hver dag, så kan man jo bare holde øje med pilene. Går det opad, så ser det jo fint ud, og går det nedad, så må det give stof til eftertanke. Det begyndte jo med, at vi fik en henvendelse fra Østerbro og Ulrik Fårup, om det var noget for den her afdeling at være med til sådan et energioptimeringsforsøg. Og vi var derinde til et møde, os 3, der sidder i bestyrelsen, og fik forelagt, hvad det hele handlede om, og det blev vi ærligt talt temmelig begejstrede for, fordi vi synes, det lød rigtig godt. Og konklusionen på det var, at det ville vi da gerne være med til. Senere skete der så det, at afdelingens beboere blev indkaldt til 2 informationsmøder, hvor man så kunne få at vide, hvad det her gik ud på. Senere på måneden, der kom det lille display op, og siden har vi i høj grad talt med hinanden om, hvad der egentlig står på den der lille skærm. Der gik konkurrence i det, og det var jo en af idéerne med det. Den anden er, at man jo direkte kan spare penge på det. Det er nok vandforbruget, man er mest opmærksom på, fordi det er ligesom om, det er det, man bedst kan tage at føle på. Jeg tænker selvfølgelig over, hvor lang tid man står i badet, om man slukker for vand, når man børster tænder, om vandet skal løbe for fuld drøn, når man vasker en gryde af om aftenen efter aftensmaden. Det er der nogle af de ting, som jeg egentlig tænker over nu, som jeg ikke tænkte over før. Altså jeg synes, den store fordel ved, at vi selv kan gå ind og aflæse målerne dagligt, det er, at vi har ordentlig dokumentation, når lejerne kommer og ikke forstår deres forbrug. Altså vi har jo set via systemet, at vi har fundet nogle toiletter rundt omkring, som har stået og løbet, som vi så har fået stoppet, inden at de går hen og får en ordentlig efterregning på vandet. Vi har faktisk ikke haft nogle udfordringer på den måde. Det troede vi selvfølgelig, vi ville få. Det har vist sig, at projektet kører faktisk væsentligt bedre end forventet. Vi havde projekteret med, at vi skulle anvende 5 antenner i den her pågældende afdeling. Der har vi kun anvendt 4. Det kører faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg er glad for den stabilitet, der er i systemet, men samtidig mest er jeg nok egentlig glad for, at vi har fundet en prisbillig måde at gøre det på, således at det er et produkt, der kan bredes ud alle steder. Selvfølgelig har jeg haft andre tanker i form af EDB-skærme og iPad-løsninger, men jeg må også bare erkende, at jeg har ikke mulighed for økonomisk at sætte iPad-skærme op i mine boliger i samtlige 3.000 lejemål. Der er jeg glad for, at jeg er nede i det her skilt, som man også bruger til at prissætte varer med i et supermarked, fordi teknologien kan nøjagtigt det samme, og det er den mest prisbillige måde at gøre det på.